Alle mine film må blive optog med min lille søde lille hundevalp, Bøle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Nå, lille bølle. Sådan der. Så får vi ham lige med. En lille hundevalp. Bølle. Sådan der. Sådan der.